Hej Morten, og hvem der ellers kigger med. Jeg vil lige præsentere det her driver og doxygen, som vi har haft gang i her i sidste uge. Um, Opgaven var altså at dele det hele op i nogle driver, og så prøve at generere noget doxygen materiale til det. Jeg har delt vores ADC op i en ADC driver og en LED driver, da det ligesom var det, jeg brugte til at indikere hvorhen, eller niveauet på ADC'en. Og det har selvfølgelig gjort det hele lidt mere overskueligt i forhold til den kode, jeg havde før. Og det betyder også, at min main hernede er blevet væsentligt nemmere at overskue. Og der er selvfølgelig også kommet de her doxygen kommentarer på. Hvis man skulle generere en doxygen fil, jamen så kunne du gøre det her nede fra terminalen af, og det vil egentlig bare være doxygen D, og så kan du selvfølgelig lige give den et navn, så den er nemmere at finde. Det har jeg allerede gjort, og jeg har smidt det ind her i VS Code, bare fordi det er lidt nemmere at overskue og søge rundt i, synes jeg selv. Morten havde et par punkter på hans præsentation og hans slide, som du skulle udfylde, hvor jeg har smidt nogle ekstra punkter på i en tabel her, fordi jeg havde lidt problemer med at få genereret de C-filer og få dem med ind, også selvom jeg egentlig var hernede, men der var nogle andre forslag til, hvad man kunne gøre fra ChatGPT for at få dem med, og det lykkedes egentlig også, at inkludere det. Så her er min doxygen fil. Jeg har rettet de her forskellige til, og så kan vi lige prøve at lave selve filen her. Du kører den bare ned fra terminalen af, og så går den i gang med at generere diverse ting. Det tager lidt tid for den at løbe det hele igennem. Min fil bliver nok også lidt større, da jeg skriver i MCU Expresso. Så der er selvfølgelig også en helt lille flere filer nogle gange, den lige skal rykke igennem, men det lykkes, og den kom igennem det. Og jeg er sat den til kun at generere en HTML fil. Og så er det egentlig bare, at vi åbner en indeks herinde, og så får vi faktisk det hele med. Vores en ADC her, og et super fint overblik over, hvad der ligesom er af filer her i. Og så kan man jo ellers bare begynde at kigge det hele igennem der, hvis man gerne vil have et overblik over koden. Så ja, doxygen det virker, og det er faktisk vanvittigt smart og godt redskab til at få et hurtigt overblik over, hvilken kode man har skrevet. Jeg kunne særligt forestille mig, hvis man begynder at arbejde med rigtig mange driver og rigtig lange koder, at så er det her værktøj et super værktøj. Yes.